I denne guide kan du se, hvordan foreningen skal indhente og håndtere børneattester. Frivillige foreninger har nemlig pligt til at indhente børneattester. Børneattest er en særlig straffeattest, der viser, hvis en person har begået seksuelle forbrydelser eller andre forbrydelser mod børn under 18 år. For at forebygge overgreb mod børn, skal foreninger indhente børneattester på alle instruktører, trænere og frivillige, der er i kontakt med børn og unge under 18 år. Vi skal indhente børneattester for at skabe trygge træningsmiljøer for børn i idrættens verden. Det er gratis at indhente børneattester, og det er rigtig nemt. Sådan gør du. Start internettet og gå ind på www.gif.gl. Klik på foreningsguide og klik på børneattester. Scroll længere ned. Her skal du klikke på Hent børneattest. Så kommer du ind på Socialist Civik. Længere ned skal du klikke på Blanket til arbejdsgiver. Udfyld navn, CPR-nummer og adresse på træneren. Print blanketten og få træneren til at underskrive samtykkeerklæringen. Foreningen skal udfylde disse felter. Send den underskrevne blanket til denne adresse. Herefter modtager I blanketten med stemplet på din anmodning. Via post fra Kriminalregisteret Politiets Administrative Center. Har du brug for at få det at vide igen, så gå ind på GIFs hjemmeside. Sammen skaber vi trygge, inkluderende fællesskaber for børn. Plads til alle, brug for alle.